Hvad er din personlige motivation for at starte denne her bevægelse? Jeg tror selvfølgelig, at når du er anderledes, og du tænker på en anden måde, og du er kunstnerisk, som jeg er. Jeg er jo kunstner, jeg er sanger, og ligesom altid har været inde i den verden. Jamen så er der nogle omkostninger ved at ture og stilles og stikke ud for mængden. Mm. Og jeg synes faktisk, jeg har lagt mærke til, at jeg føler selv, der er større omkostninger ved at være mand og stikke ud for mængden, end mange af de kvinder, jeg kender. For jeg kender ret mange kvinder, som godt tør at være anderledes, godt tør at gå alle mulige andre retninger, og klæde sig på en anden måde, og tage nogle andre jobs og sådan noget. Ikke? Mm. Så derfor så kommer det fra noget ind i mig selv, hvor jeg siger, jamen vi har retten til det, og jeg møder så mange mænd, som fortæller i personlig dialog med dem, fordi det er jo det, de tør åbne sig mest, at de virkelig har et behov for det. De føler, de går igennem livet med skyklapper på, de bliver holdt nede, der er så meget, de gerne vil. Mm. Og derfor synes jeg, det er fedt, der er nogle gode terapeuter og folk her i Danmark, som tør at tage kampen op og sige, vi vil godt noget andet, og det vil jeg godt være med til at støtte. Mm. Okay. Hvordan vil du føre din vision ud i virkeligheden? Altså, jeg vil gerne have, at Man Empowerment som organisation bliver et sted, som kan gøre noget godt for mænds trivsel og individualitet og personlig udvikling. Mm. Jeg synes, det kunne være fantastisk, at vi lavede workshops. Det er det, vi er i gang med at lave en struktur omkring og få nogle rigtig fede. Jeg er ikke terapeut, og jeg er ikke en, der skal stå som workshopper, men jeg er igangsætter, jeg er idémand sammen med Pia Struk, og vi vil gerne have nogle rigtig fede folk ind, som kan hjælpe til med at lave nogle gode kurser og noget godt oplysning for mænd og også for kvinder, for den sags skyld, så de både bliver styrket i deres personlige udvikling og i deres seksualitet. Okay. Mænd er jo ikke krænkere, fordi de har seksuelle drifter, og det bliver de jo ofte sat som. Okay. Nu nævner du Pia Struk. Er der nogle andre, du har tænkt dig at samarbejde med i det her mål her? Der er forskellige andre, vi har snakket med også. Men Pia Struk og jeg er ligesom dem, der sådan har taget teten til det, og nu er vi i gang med at samle folk. Mm. Så længe vi ikke har noget, vi ikke har en fast stab af terapeuter, uddannede terapeuter på endnu, så må jeg hellere lade være med at udtale en masse navne. Mm. Men vi har nogle ret fede folk indover, som rigtig gerne vil være med, og når det er sat helt i vinkel, så bliver jeg rigtig glad for det. Og så har vi nogle rigtig gode mennesker med i Man Empowerment, som virkelig har fået tingene til at køre lidt bedre. Og det er nogle rigtig gode mænd. Okay. Hvordan tror du selv, at din vision kommer til at forme sig i samfundet, eller skabe konsekvenser for samfundet? Det kan jeg jo ikke sige. Okay. Altså det vi gerne vil, vi vil gerne lave noget debat. Vi vil gerne prøve at se, om vi kan sætte nogle punkter på dagsordenen. Det er ikke for at lave et modstykke til feminismen. Det er slet ikke noget med at være antifeministisk. Tværtimod er der faktisk flere af dem, som gerne vil være med her. Punkt 1, der er kvinder. Og punkt 2, som faktisk er vældig feministiske. Det er der jo ret mange mænd, der er. Mm. Men det handler om at give en modvægt. Det handler om at give et modspil og sige, der er altså nogle andre ting, som bliver underkendt. Og det er mandens personlige udvikling og hans tanker og hans følelser. Fordi mennesker jo har lov til at udtrykke sine følelser og det er tit sådan, også i parforhold, at vi ser, at manden ikke rigtig får den chance, fordi han må gerne være følsom og tænksom, men hvis han bliver for meget, så er det også galt, og hvor har han lov til at stå? Mm. Og det er den ting, vi godt kunne tænke os at skabe et billede omkring. Mm. Okay. I bevægelsens formålserklæring står der blandt andet, at mænd har brug for at bryde med den indbyrdes konkurrence. Hvad mener du med det? Jeg oplever tit, og det er jo selvfølgelig både i forretningslivet og i hverdagslivet, helt tilbage fra børnehaver og skoler, der har mænd jo en indbyrdes, de har en følelse af konkurrence. De godt lide at konkurrere og har et stort behov for det. Mm. Og jeg har aldrig været særlig konkurrencemindet. Jeg har heller aldrig synes det var interessant at spille spil og skulle vinde Altså, jeg har heller ikke været en sportstype, kan man så sige, der handlede det også om at vinde og sådan noget. Det kan man så sige, jeg synes, der selvfølgelig er noget rigtig, rigtig sundt i konkurrencegenet, men jeg tror nu, det er vigtigt, at hvis du er individuel, og du hviler i den, du er, du ved, hvem du er, du ved, at det, du er og det, du kan, det er helt unikt. Mm. Og det er der ikke nogen, der kan konkurrere med, men du kan lade dig inspirere. Mm. Du kan inspirere andre, og når du kan inspirere andre, så er der ingen konkurrence. Så derfor synes jeg, det er fedt, hvis de kunne tænke på, at det er ikke kun konkurrence, men lad dig inspirere og omfavne. Okay.
Så du mener ikke kun, at man skal bryde med den her konkurrencementalitet, men i virkeligheden, at man skal tage noget nyt ind også, eller hvordan? Jeg mener ikke, man skal, selvfølgelig skal du aldrig bryde med, det kan du ikke. Nej. Du kan ikke bryde med en konkurrencementalitet, når folk har det. Det er sgu også det drive, der får mange forretningsfolk og i det hele taget dygtige folk frem i livet, altså. Det er det jo også i den musiske verden, som jeg er i, ikke? Men hvis du ikke lader dig totalt styre af et eller andet konkurrencegen, som gør, at der bliver meget jalousi og konflikter indbyrdes, og det går altså tilbage til børnehave og skolealderen, hvor der er meget mobning, for eksempel, også, og det handler jo også et eller andet sted om, hvem der er den stærkeste, alfahanden og sådan noget der. Og det er der også mange sunde ting i. Man skal jo prøve sig af, men det ville være rigtig fedt, hvis der kunne være sådan, ligesom en større symbiose, synergi mellem mennesker, en større forståelse. Egentlig lidt mere peace, love and understanding, uden at blive alt for hønsestrikkende. Hvad vil der komme ud af, at man arbejder sig i den retning? Altså, mit håb, min vision, det kunne være, at vi så fik en bedre samhørighed, en bedre næstekærlighed og en bedre forståelse. Mellem hvem? Mellem mænd indbyrdes, mænd og kvinder indbyrdes, og selvfølgelig også i forhold til vores børn. Okay. Altså, det er enormt vigtigt, om det kan lade sig gøre og så videre. Det er jo sådan lidt, nogle store tanker kommer ofte frem, uden at de helt lader sig sætte i spil ud i virkeligheden. Men hvis man kan sætte noget debat omkring det og sætte det på dagsordenen, også politisk, for vi kunne godt tænke os at lave noget, der skabte lidt politisk debat, fordi derinde er der virkelig også behov for ind på borgen og få sat nogle punkter på dagsordenen omkring mænds vilkår. Mm. Okay. Du skriver i jeres formålserklæring, at mænd har brug for at blive styrket i deres faderrolle. Kan du fortælle mig, hvad du mener med det? Jeg mener meget klart, og det er vi meget enige om i hele mande-empowerment, alle os, der er derinde nu, det er, at mændene skal jo faktisk turde tage sig retten til at være far over for sit barn. Fordi det er jo mest morens barn, fordi det er jo hende, der har båret barnet i 9 måneder, og når barnet først kommer ud, så er hun som en løvemor og fuldstændig overdynger barnet med en meget stærk og meget vigtig portion fokus, kan man sige. Ikke? Også sådan, så hun glemmer manden rigtig meget, hvilket også er forkert. Men manden skal have lov til at tage sin retmæssige plads som caretaker, som lovegiver. Jeg ved godt, det er nogle engelske ord. Altså, give kærlighed, give omsorg, give retningslinjer og være lige så stærk en forældre i sin rolle, som moren er. Og moren skal kunne give plads til, at faren er lige så vigtig en del som det, fordi vi kender jo til, at der er masser af mænd, der ligesom resignerer og siger, okay, der har jeg ikke nogen plads, jeg bliver underkendt i den her rolle, så giver jeg slip på den, så laver han en mur. Og den kommer desværre til at følge barnet og forholdet også igennem hele barnets opvækst. Det ser vi jo. Vi ser jo, hvor mange faderskikkelser, der igennem alle mange generationer har været den mest vage af de to, og så også ham, der har været den stærkeste, eller krænkeren, eller forlemperen, eller et eller andet. Men altså, det er vigtigt, at manden tør tage sin rolle, og kvinden skal give ham retten og rollen også som far.